Og jeg troede, jeg var fuldstændig færdig med at afbryde mig selv. Altså ikke endnu, fordi allerede her på den første Masterworks-side, den opgave, jeg lige har completet her, der hedder Fang 100 forskellige Pokémon, der lå faktisk min Apex Shadow Ho-Oh. Så den får jeg lige fanget med det samme. Og jeg tænker, den kan ikke løbe nogen steder, så jeg kan lige så godt give den en ananas. Til gengæld ved jeg ikke, om jeg gider at vente på at fange min Pokéball, så det bliver nok Ultra Ball. Yes, yes. Afsted. Excellent. Vi er altså spændt på, hvad den får stats. Den kan nemlig godt ende med at blive okay værd til raids, hvis den får højt nok attack til, at jeg har lyst til at investere i den. Ui, og den slås jo med noget Shadow, Moltres og nogle andre om bedste ildtype angriber. Selvfølgelig var den der ikke backslant, jeg fanger den på, men alligevel, så fanger jeg den. Åh, kom så. 14 attack, 15 attack, det vil være lækkert. Det vil være rigtig, rigtig lækkert. Jeg kan virkelig huske, hvordan den skal være i SCP. Ah, det er bare den laveste. Ah, 10, 12, 14, det er godt nok. Det er godt nok trist. Så kan det være, at det bare bliver en lidt for sjov HO. Men den er i hvert fald stærk. Og den har Sacred Fire Plus. Ja, det er stadig cool. Det er stadig en virkelig, virkelig fed shadow. Med alle de her fancy effekter. Hej med jer. Jeg har jo, som I kan se, fanget min Apex Shadow HO allerede, og nu hvor den kommer så hurtigt efter go-tour, så tænker jeg, at der er sandsynligvis også en del af jer, der allerede har fået jeres Apex Shadow Ho-Oh. Og derfor er det super vigtigt, at jeg lynhurtigt, som en sådan bonusvideo i dag, fortæller jer, at I skal ikke purify jeres Apex Shadow Ho-Oh. I får kun den ene, og Shadow Ho-Oh er meget bedre end normal Ho-Oh i raids. Også selv om du får Sacred Fire plus, der laver mere skade. Fordi hvis du laver shadow bonus oveni, som er 20% mere skade, så er det altså allerede der et angreb, der slår hårdere, selvom det kun er med 1+. Du får 20 mere i skade af Sacred Fire plus, men angrebet skader ikke 100, angrebet skader 135, så 20% af 135 er, surprise, surprise, højere end 20% af 100. Ja. Så derfor så er det stadig vigtigere at have en Apex Shadow, end det er at have en Purified Apex. Og hvis bare lige for at lave et eksempel, jeg går ind på Registeel Raid Counter Guide, hvis du skal bruge den til at banke en Registeel eller en anden stål Pokémon et sted i fremtiden. Ild, super effektivt, 60% ekstra skade i Pokémon Go. Vi har her de bedste angribere imod Registeel. Så har vi en Shadow Moltres, der ligger her med Fire Spin Overheat, der har 714 sekunder til at tage en Registeel. Og hernede ligger vores Shadow Ho-Oh med Sacred Fire Plus. Så altså vores Apex Shadow Ho-Oh ligger 25 sekunder langsommere end Shadow Moltres. Så altså tæt på at være identisk med en Shadow Moltres. Men hvis I purifier den, så den rører herned og bliver en normal Ho-Oh med Sacred Fire plus, så er den helt nede på 21. pladsen. Den går fra at være den femte bedste med 25 sekunder fra nummer 2 til nu lige pludselig at være den 21. bedste med 100 et eller andet. Næsten 100 sekunder oveni. Mere end 100 sekunder oveni fra Shadow Moltres. Så du mister rigtig meget tid, så den bliver utrolig meget dårligere af at blive normal Ho-Oh, det vil sige purified, selvom den er plus. Og hvis I prøver at lave, hvis det er fordi vi laver Sacred Fire på en normal Ho-Oh, der ikke er Shadow, så bare gå hen og kigger på Sacred Fire uden nogen plusser, så står der 941, det vil sige 100 sekunder endnu en gang og totalt ude af grafikken for en normal Ho-Oh med Sacred Fire. Så det er bare for at pointere, hvor vigtigt det er, I beholder jeres Apex Shadow, hvis I har intention om at power den op selvfølgelig, for den er så meget federe, og det er one of a kind, indtil videre i hvert fald, og det er rigtig meget skade, I går glip af, hvis I purifier den. Ja, så selvom man får en dårlig en, ligesom jeg fik for eksempel, for guds skyld, lad være med at purify. Har jeg fået pointen igennem nu? Der var rigtig mange, der lavede desværre fejlen at purify deres første Shadow Mewtwo, og det går ud fra, at alle har fortrudt, for det er også super duper ærgerligt. Så derfor en bonusvideo for at forklare jer, at lad være med at purify. Ikke purify jeres Apex Shadow Ho, det vil I fortrøde hen ad vejen, for I kan gøre det om igen. Yes. I må have en super duper god dag. Hvis I synes, det var fedt med lidt Apex Shadow Ho-Oh, så stik videoen her et like. Hvis I synes, det var godt med en lille heads up. Og så skal jeg glæde jer til på onsdag, når jeg får lavet
en af de mange muligheder til noget Johto Tour-video til Pokémon Go. Det glæder mig rigtig meget til at begynde at redigere i løbet af dag og i løbet af morgen. Yes. Vi ses på onsdag. Hej med jer.